got my first real six string. Played it till my fingers bled. Me and some guys from school had a band and we tried real hard. Jimmy quit, Jody got married. Should've known we'd never get far. Det er mega fedt at spille de rocknumre, og det, med det hold af musikere og den måde, vores show er sat sammen på, så kommer taget altid op og flyve til sidst, og vi får også folk til at stå med lighter og hænderne og kramme og kysse. Jeg tror, det er energien. Uanset om det er en stille ballade, eller om det er et totalt vildt rocknummer, så kan man se, at det kan samle folk på tværs af alder og køn og alt muligt. Når man kan få 500 mennesker til at stå og synge na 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 na, så sker der et eller andet. Hans musik kan et eller andet. For os som band er det vigtigt, at først og fremmest at levere et godt rockshow. Spille optimalt, altså yde det bedste vi kan hver gang. That I can say, just hold me now, and our love will light the way. Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I find it hard to believe we're in heaven. Når man ser flere hundrede mennesker stå dernede på gulvet, og det blå lys, og bandet spiller pissefedt sammen, og man spiller en af de største kærlighedssange, der overhovedet er skrevet, så går det sådan op i en højere enhed. Det bliver sådan helt magisk, og publikum og os, og ja, det er sgu super fedt. Det er sådan, vi har det. Selvom man måske på stående fod kun kan nævne de første 5, 6, 8 numre, så kender de fleste folk bare alt, hvad han har lavet. Vi får lov at svede, køre adrenalinet helt ud med fede rocknumre. Og vi får lov at lave nuancer i flotte rockballader. Så det er sådan en meget perfekt kombination. Search your heart, search your soul, and when you find me there, you search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do it for you. I'm gonna run to you. I'm gonna run to you. When the feeling's
Målet med Bryan Adams Tribute, det er jo at komme ud og spille så mange koncerter som muligt. Overhovedet. Altså, vi skal ud på klubturné, og vi skal på kulturhusene, vi skal på festivaler. Og der har faktisk også været bud for os fra Portugal, Bryan Adams andet hjem, og Norge, Tyskland. Helt klart, ud over landegrænsen også. Så perspektiverne, der er mange. Grunden til, at man skal booke Bryan Adams Tribute, det er fordi, vi leverer et super fedt show, og vi kommer så tæt på originalen, som man kan.